Oh, action. God dag igen og velkommen til Monko TV. Jeg er stadig John Olsen. God mandag, god uge, og nu er der startet en ny uge. Klokken den er lige 3. Og jeg sov lidt længe i dag. Det blev sådan lige pludselig sådan lidt dejligt vejr. Jeg ved ikke om det er dejligt, det er rigtig koldt og blæser, men solen skinnede, så det begyndte for en times tid siden, og halvanden og sådan noget lignende. Jeg fik simpelthen den idé at cykle til Netto og købe et eller andet, som gør min hverdag lidt nemmere. Det er ikke spiritus. Det gør ikke min hverdag meget nemmere at begynde at drikke mig rigtig fuld igen. Det gør nok min hverdag lidt sjovere, det vil nok gøre. Men jeg tænkte mig at tage en pause med at gå og drikke alt det cola og lige skære ned på alt det mælk og begynde at drikke noget vand. Det bliver så ikke i dag, fordi jeg har hverken noget mælk, og jeg har ikke noget cola, rigtigt. Så hvis det er det, der skal til, er at jeg tager et glas cola eller to hver aften, for at komme igennem med min hverdag og min vinter. Så er det der til, at jeg drikker en liter mælk om dagen. Så er det det, der må til, så længe det ikke er alkohol og det ikke er cigaretter. Yes, men det er så Netto-hånd 136 kroner eller sådan noget. Jeg købte for 125 netto. Og jeg har simpelthen været forbi bager og har et dejligt landbrug. Yes, jeg fandt simpelthen 4 dåser flåde tomater her, som alle er alt for gamle. 31.7. i 8. så yes. Jeg har tjekket dato på det her. Det er rigtig nok, de har stået her mega lang tid. Jeg skal også til at spise det her, men jeg har købt en ekstra remoulade. Og jeg skal huske, når jeg koger ris, så man bruger de her majs. Det er så nogen, der har pakket helt tilbage til 2016. Overdrevet lang tid siden. Yes, de er helt tilbage fra sommer 2016. De holder så til 31.8. Ja, de skal spises nu. Dem tør jeg godt at spise. De skal bare hældes op i noget ris eller et eller andet mærkeligt. Jeg kan også spise dem rå. Men gaffel, de smager også fint. Jeg har 4 af dem, de skal spises. Yes, lad os pakke ud her. Den handler ikke rigtig noget specielt, den her video. Det er bare en sådan mandags video. Der var mere billig rejeost. Netto, nu er det 9 kroner. Nu har jeg så købt en mere. Jeg har slæbt sådan en æblemos med til 7 kroner, men det kan jeg jo dele op i to, så laver jeg med lidt mælk på, så det er sådan to sådan aftensnack, og jeg har selvfølgelig slæbt 4 mælk med hjem. Der er jo billig Bakkedal smør til 8 kroner pakken, og jeg har simpelthen købt to. Så det skal man gøre i Netto, når der er noget, der er sådan billigt, så skal man lige købe to, der kan holde sig. Hvis man kan lide, der har simpelthen sløbt en billig kål. Jeg er ganske tilfreds med de billige kål. Og jeg har også købt billig remoulade. Og der har jeg 2 billige chokolade der til 7-8 kroner. En med nødder og en mørk den her gang. Det er ikke noget, jeg har godt af at spise, men hvis det hjælper mig til at komme igennem vinteren her, så gør jeg det. Yes. Det var det hele her, jeg har købt. Jeg har også vindruer til 15 kroner. Jeg har simpelthen købt en ekstra pomfrit. Dem skal vi lige have i hurtigt her. Jeg har en her. Men nu har jeg 2. Sådan da. Jeg har stadig 3 rugbrød. Jeg har tænkt på lige at købe frisk rugbrød og smide den ud. Det gør jeg ikke. Jeg har lige taget den her op og fryser, og jeg smider ikke helt ud. Det gør jeg ikke nu. Jeg er også lidt lav med penge nu. Men nu har jeg i hvert fald rigeligt med ost. Der er altså også mere ost her. Der er altså 3. Ja, de her halløj her, jeg køber om hver gang. Det er da godt, at jeg ikke købte 2.
Yes. Men nu har jeg tre, de holder sig også til næste måned. Og den der leverstej holder sig den 20. Den skal jeg til at spise. Og hvad siger salamien? Ja, den siger 19.3. Det er helt til næste måned. Så har vi en busostej op. Jeg har også nogle rødbeder. Det må jeg lige huske. Jeg har lige flyttet den her. Jeg må stille rødbederen op her, så jeg husker det simpelthen til mit leverstej. Yes. Men jeg har taget sådan en kæmpe bøf op her, og jeg tænker mig at prøve at gemme det til 2 dage. Og så jeg prøver at skrælle sådan der kartofler til 2 dage her. Og spise et halvt bøf og et halvt glas brun sovs, det er simpelthen det, jeg laver i aften. Så yes, men lad os få smidt det her ind her. Yes, jeg ved ikke, hvad dato er. Jeg tror, det er den 11. mandag. Og på torsdag er der 14 dage. Til der kommer penge, så det er helt håbløst. Der er langt mere, der skulle blive godt vejr fra onsdag eller torsdag. Skulle der blive sådan sommeragtigt vejr, det ved jeg ikke, det finder jeg ud af. Yes, chokoladen putter jeg altid i køleskabet, selvom jeg siger, at det skal man ikke, men det gør jeg altså. Og den her putter jeg i skabet. Men den anden åben putter jeg i køleskabet. Yes, det var så det hele her. Og det er mandag dag, så jeg skulle da gerne have noget sådan til torsdag og fredag. Jeg kan klare mig her. Jeg har masser af ris, der har jeg. Og jeg har jo pålæg og osten med til 2 måneder næsten. Yes, jeg skal bare have mig 2 skiver franskbrød nu. Og yes, det ved jeg ikke. Om vi har en rejeost, der er åben her, eller en hvad, det ved jeg ikke. Nu må lige tjekke, om den er åben her. Yes, det er den ikke. Men lad os bare åbne en rejeost der. Jeg tænkte på, at jeg lige tager mig 2 skiver franskbrød her. Det gør vi. Men jeg mangler stadig C50 af den gamle GTA 5. Inden jeg, de ligger stadig privat, så ligger om. Det er rimelig kedeligt, der er det, men jeg vil altså godt gøre det, for det. Så har jeg en komplet playliste på over 407. Yes, 2 dejlige store skiver franskbrød her. Lige så meget mere til i aften her. Jeg vil lige vaske den her kniv op her. Yes. Den her video bliver så lidt længere, end jeg havde regnet med. Det er ikke noget, yes. Men det betyder ikke, at man bare slukke for video, hvis man ikke gider at se på det. Hvis der kommer noget nye video i dag, så er det fordi, jeg lige optager et par minutter i aften, når jeg har stikket den bøf og kartoffel. Jeg vil ikke begynde at lave et eller andet 20 minutter lang video, hvor jeg står og skræller kartofler og alt muligt. Så der har været for masser af smør på her. Alt for meget smør, jeg ved det godt. Mega meget smør. Men det, når jeg endelig køber frisk franskbrød, så vil jeg altså gerne have smør på. Når jeg spiser på rugbrød, så skraber jeg det rigtig meget, mit smør. Så yes, lad os bare få masser af rejeost, der er rigeligt. Sådan der. Og jeg lægger altid, alle pålæg lægger jeg i sådan nogle fryseposer, det har jeg altid gjort. De slutter altid sådan helt tæt i lågene. Så jeg smider altid bare sådan ned i her. Ikke en knude, hvor jeg lægger det bare sådan rundt om her. Den her skal vi lige have ud her. Smøren i køleskabet, vi skal også have noget mælk til. Yes. Lad os lige få smurt færdigt her. Og jeg tror lige, jeg vil sætte mig og spise det og roligt det her. Inde i mit soveværelse har jeg en stol derinde.
Yes, jeg har sovet lidt længe i dag. Jeg tror, jeg var op 10:30 eller sådan noget. Lige mit vækkeur var til 9:00. Men yes, skål og god ny uge. Jeg kan også se, at kameraet peger rimelig meget opad. Gør det. Yes, til at sætte mig mere, så vil jeg finde en lille tallerken frem. Og den her. Den er jo til side. Og så vil jeg sætte mig ind på det der stol ind i min lille soveværelse. Og spise det her stille og roligt. Så jeg ikke sidder på min seng hele tiden og spiser. Høj muligt, jeg sidder ikke godt på min seng, på min sengkant. Yes, lad os gå i soveværelset. Og jeg skal lige pakke det her, så er jeg set færdig. Og jeg har vist lavet budget i dag. Jeg kan ikke lige huske, hvor den ligger henne. Nå, ja, det ligger så herinde. Jeg har lavet budget for marts. Det skal jeg selvfølgelig ikke filme. Det ligger her også. Jeg er ikke fremme. Yes, jeg vil bare sidde og kloge her og spise det her. Så det er det eneste sted, jeg sidder sådan ordentligt. Hvad siger tiden? Ja, mega lang video. Yes. Det er så blevet mandag næste. God mandag, god uge. Det er vi helt om, vi skal mega langt på tid nu. På torsdag er der 14 dage til, der kommer penge, så jeg skal bare have en masse dage til at gå. Der kommer penge torsdag den 28. og så skal jeg betale alle de regninger igen her. Jeg har lavet budget for marts, og mit kviklån er desværre 1410 kroner, så selvom jeg har 1300 kroner ekstra. Jeg er jo færdig med et online lån her 1. februar. Jeg blev færdig med min Acer laptop 1. februar, så jeg har altså 1300 fast. Men jeg har et gammelt kviklån på 1411 kroner faktisk. Jeg har været inde og oprette betaling på det i dag, så jeg har også lavet budget. Så med de tal jeg kender, så skulle jeg have lidt over 2000. Yes, plus jeg har en 1400 på mit kassekredit, så jeg kan godt klare den i december, men der kan jo komme en elregning på 1000 kroner. Det kan der, det jeg kender ikke, jeg ved ikke om der kommer elregning, det gør der altså nok til marts eller pris, det finder jeg ud af. Yes, lang video nu, jeg stopper, kan I have en god mandag, god uge her, og kort.